Det er vores første gang i dag, og vi glæder os meget til at være. Vi håber, I kan lide den. Men det bliver bare en kort video. Ja, vi skal lige kun tage... Vi taler nok kun mest, men... Ja. Men vi viser os lidt. Jeg tænker lige, du skal prøve at lave en værmeløb. Du skal? Nå ja, jeg skal. Jeg ser, vi skal se det. Igen. Nej. Så mig til mig. Igen. Så dig. Nu skal du vise mig. Okay, nu skal jeg se min søster. Okay, jeg hedder Victoria. Og jeg hedder Sofia. Men vi har skrevet op, at vi hedder Fifi og Vicky. 3, 2, 1. Sofia igen. Okay. Nej, sidste gang. Ja, Sofia filmer lige. I får også lov til, vi skal også lave lidt træning, men vi kommer også til at lave noget sjovt. Og bare lige til dem, der ikke ved det, det her spagat. Kom op. Nej, kom op. Vi skal sige noget. Ja. Bare lige så jeg ved det. Jeg hedder Sofia. Jeg har sagt det. Jeg hedder Victoria. Ja, men sidder det. Vores begge yndlingsfarver er blå, vi er søstre. Jeg er storsøster. Jeg er lille søster. Hun er 8. Jeg er 7. Nej, 6. Hun er 8. Jeg er 8 sådan... Nej, jeg er 9 sådan på torsdag. Ja. Altså, okay, hun er 8, og jeg er 6. Hun er 8, og jeg er 6. Okay? Ja. Nå. Så vi ses.